Okay. Yes. Til siden og ned. Og langsomt skal gøres. Ja. 3 gange 10 begge sider. 3 gange 10. Ja. Så ned på måtten. Er det lidt stor? Der er lidt af plads at komme ind herinde, ikke? Ja. Det er også godt for knæ, faktisk. Ja. Og så man lige rører med knæet på måtten. Ja, hvis du kan. Ja. Men det kan jeg jo ikke, som du kan se, ikke? Nå, okay. Nå, jeg prøver. Ja, så smider jeg heller ikke, jo. Nå. Yes. Der var det. Og det er 3 gange 10. 3 gange 10, og så er der den der, du løfter over et ben, ikke? Og- På noget, Ja, over en flaske. Ja, vi vil gerne se, eller, hvis du lige har en dåse eller en flaske, eller ikke, ja. Derhjemme. Og den må ikke røre. Ikke røre jorden. Du skal holde det her, ikke? Ja, Godt. det er super. Og ikke noget støtte. Ikke støtte. Ja. Det har jeg en tendens til. Og frem. Okay. Ikke sådan her. Nej. Du har tendens til at gøre lidt sådan her, ikke? Så får du maven af ryggen. Så kan du se overkroppen her, ikke? Den følger lidt med. Og jeg bruger faktisk de her ben til at komme op med. Okay. 3 gange 10. Det skal man huske. Ja, og den til siden. Ja, den var også udfordrende. Jeg ligner en gammel mand nu, jo. For helvede. Der går mange år, før du er en gammel mand. 1, 2, 3. Okay. 1. Så op og til 3 og ned igen. Yes. Yes. Godt. Var det den sidste? Det var den sidste. Yep.